Libyen er et land, som jeg for 6 år siden tænkte på, som man måske tænker på Nordkorea nu, at det er et totalt lukket land, hvor man ingen chancer har for at komme til. Men så skete der noget det arabiske forår i februar 2011, som gjorde, at det lukkede land, det blev lige pludselig åbnet op, og vi havde mulighed for at komme der, som journalister også. Og det endte med, at i 2011, der var jeg der 15 gange, kan jeg huske, for at dække hele den borgerkrig, der så endte med Gaddafis fald. Og jeg kan huske på et tidspunkt, hvor Gaddafi var ved at genindtage den store by, der hedder Benghazi, hvor vi boede. Der havde vi egentlig besluttet os for at tage afsted derfra, fordi at nu tænkte vi, nu kommer det for tæt på, og vi vil lige lave en sidste live-sending, inden vi tog derfra. Mens vi lavede den, så lander der en mortergranat 10 meter fra, hvor vi står. Hvilket så beviser, at vi burde nok have været taget afsted lidt tidligere. Men det øjeblik står klart for mig, fordi at i samme øjeblik, så ser den journalist, jeg arbejder sammen med, Uffe Dresen, at der er et jægerfly i luften over, hvor vi står. Og vi tænker, okay, der var meget snak om flyveforbudszone. Blev den vedtaget, ikke vedtaget? Hvad sker der nu? Der er et jægerfly over den her store by. Og vi stod i øvrigt ved et meget stor bygning, som ville være et oplagt mål, kan man sige. Og lige pludselig så ser vi så det fly for øjnene af os blive skudt ned. Altså det blev simpelthen ramt fra jorden og styrter ned midt i byen. Og det var et meget, meget vildt syn. Jeg synes, det er et stort privilegium at være med til at dække nogle af de historier, hvor der ligesom er noget på spil, og måske nogle af de momenter, hvor der bliver ændret noget i verdenshistorien, eller ændret noget for en masse mennesker. Det er jo tit, vi bliver sendt ud, fordi der sker store ting, eller store skift i hvem, der har magten i et land, eller en stor katastrofe, der måske former forholdene i et land mange år efter. Det er typisk de situationer, vi bliver sendt ud til, og det synes jeg, der er super spændende at se de øjeblikke, som er nogle øjeblikke, alle sammen kan huske krig i Libyen og så videre og så videre.